Enhedslisten, ikke Pernille Skipper. Prøv lige at komme med et modargument til de politikere, som mener, man skal fastholde, at hashhandel det er ulovligt. Hvorfor bør det være lovligt? Jeg er sikker på, at Venstre og Socialdemokraterne og Dansk Folkeparti, de på et tidspunkt kommer med på den udvikling, som er i gang globalt set. Det er jo amerikanske stater og alle mulige andre, som faktisk har forstået, at den politik, man har ført i årevis, den har fejlet. Så man har i årevis forsøgt med straf og alt muligt andet at slå ned på det, men alligevel så er det altså en rigtig stor del af de voksne danskere, som har prøvet hash på den ene eller den anden måde, og langt de fleste bruger det jo rekreativt, altså som at drikke en flaske rødvin eller en halv flaske rødvin lørdag aften, ja, så kan man finde på at ryge det her, og det er der sådan set ikke noget mere skadeligt i end så meget andet. Derfor må vi spørge os selv, når nu det ikke virker med straffen, hvad gør vi så? Fordi konsekvensen af et fortsat forbud, det er altså, at ganske almindelige danskere, de hælder deres penge ned i lommerne på rockerne, og dermed også er med til at finansiere anden og meget mere forfærdelig organiseret kriminalitet. Vi vil bare meget, meget hellere have, og det er derfor, vi overvis har advokeret for det her, at de penge, de ryger i statskassen, samtidig med, at vi kan få noget mere kontrol på området. Fordi konsekvenserne i dag er jo, at rockerne, de er ligeglade med, om dem, der køber, de er 13, 14 eller 21 år gamle. De er også ligeglade med at oplyse om, hvad det er, der er i stoffet, eller hvad konsekvenserne kan være. Hvis vi fik det statskontrollerede salget, så kunne vi sørge for, at der var aldersgrænser. Vi kunne sørge for, at der var ordentlig oplysning. Vi kunne sørge for, at der var hjælp til dem, som måske ikke, som havde svært ved at styre det. Og på den måde få det under kontrol, fordi lige nu, der er det bare blæst ud over det hele. Nogle af de argumenter, jeg også hører fra dem, der mener, at man fortsat skal have hashhandel som værende ulovligt, det er også omkring forebyggelse, omkring hvilket signal man sender til unge mennesker, som på sigt ville kunne købe hash. Vil det ikke være et mærkeligt signal at sende til dem, at hashvejen er en okay vej at gå på? Altså jeg kan godt se det. Det er faktisk måske det eneste argument, som taler imod en legalisering, at der kan være noget signal i et forbud. Problemet er bare, at det signal, det har ikke nogen effekt, som det er i dag. Altså jeg kan godt se signalet, men det virker ikke. Unge mennesker prøver det, voksne mennesker prøver det, en stor del af den voksne danske befolkning har prøvet det, og der er altså ikke noget, der tyder på, at flere vil begynde at bruge cannabis, hvis man legaliserer det. Man har jo faktisk prøvet det i Holland for mange år siden. Der var ikke en stigning i forbruget. Man har prøvet det i en række amerikanske stater. Altså forbruget bliver faktisk ikke påvirket i hverken den ene eller den anden retning af kriminalisering eller legalisering. Men er det noget, du ved? Jeg har hørt, at den stat i USA, hvor man har legaliseret cannabis, at der er forbruget stedet. Det sidste tal, jeg har hørt fra Colorado, det er, at man ikke kan se en stigning i forbruget, en påvirkning i forbruget. Det er også det, der er erfaringerne fra Holland. EU har faktisk et kontor, som måler på de forskellige tiltag, der er rundt omkring i Europa. I Danmark er en af dem, hvor vi har de hårdeste straffe. Det betyder ikke, at vi har mindre forbrug. I Portugal, ikke så langt fra os, der har man fuldstændig afkriminaliseret også de hårde stoffer, sådan så at brugerne faktisk ikke er nogen, man går ned på. Det har ikke betydet en stigning i forbruget der. Og det, de siger til os, når de måler på alle de her mange lande, det er, jamen, man kan faktisk ikke se en effekt, hverken i en legalisering eller en kriminalisering påvirker forbruget. Det er der en masse andre ting, der gør. Og der skal vi selvfølgelig gøre, hvad vi kan for at sørge for, at unge mennesker, de ikke ender med at forbruge på en måde, de ikke kan styre, og i en alder, hvor det er alt for tidligt. Derfor er det så vigtigt for mig, at vi begynder at få det under kontrol, for de unge mennesker kan altså tage ud i dag, både på skolegårde, lige rundt om hjørnet for, hvor jeg bor, bliver det solgt, ude på Christiania, og der er de altså fuldstændig ligeglade med at tjekke ID. Der sælger de altså til helt små, men man kan kalde stadigvæk børn, og det er der et kæmpe problem. Hvis vi fik det under kontrol, og det var en statskontrolleret ordning, ja, så ville det, ligesom vi gør med alkohol, kunne kontrollere og tjekke ID. Vil det betyde, at der aldrig vil være nogen unge, der vil ryge for tidligt? Formentlig ikke, men vi vil altså have en bedre mulighed for at holde øje med det. Ja, for så vil du netop have et illegalt marked, hvor det var de unge, der skulle opsøge illegale hashhandlere og købe noget, som de, som startede med at argumentere for, jo måske ikke kan være sikre på, hvad der er blandet i. Det er præcis det. Altså hvis man går ud og finder noget på gadehjørnerne eller Christiania, Pusher Street, hvor end man nu går hen, ja, så ved du ikke, hvad der er der i. Du ved ikke, hvor stærk du er. Du ved ikke, hvordan det påvirker dig, hvis det er første gang, du skal prøve det. Hvis man får sådan en kontrolleret ordning, jeg har selv været i Colorado, hvor at det altså simpelthen er helt almindelige butikker faktisk, du kan gå ind i. De sælger kun cannabis i forskellige afarter,
Og dem, der står bag disken, de kan altså fortælle dig, hvad er det her for noget, hvad er forskellen på det, hvordan påvirker dig, hvad er det en god idé at gøre og huske på. Og så på den måde kan du få noget rådgivning og nogle, noget forbrugeroplysning, som gør dig bedre i stand til at håndtere det forhåbentlig. Og det vil også betyde, at det vil være nemmere for os som samfund at sørge for, at de unge ikke kommer i nærheden af det, før de har nået en alder, hvor at de er i stand til forhåbentlig at styre det på en ordentlig måde, og hvor de kan få noget vejledning om, hvad det betyder. Og rockerne, de giver altså ikke de unge nogen grænser for, hvor gamle de skal være. De giver bestemt heller ikke noget råd og vejledning til, hvordan du skal undgå, at du får det dårligt eller ender i et misbrug. Det er jo debatter omkring legalisering af hash, der sådan popper op en gang imellem også på Christiansborg. Sådan som jeg fornemmer det, så virker det som om, at det er et af de emner på Christiansborg, som politikerne helst ikke vil snakke så meget om. Er der en berøringsangst inden for det her område? Så jeg tror bestemt, der er en berøringsangst. Jeg føler mig også ret overbevist om, at hvis man kunne lave en hemmelig afstemning, så ville det ende anderledes på Christiansborg. Fordi der er ikke nogen tvivl om, at udviklingen går i den her retning, og spørgsmålet er, om vi skal følge med udviklingen og sørge for at få vendt skuden nu, eller vi skal vente til senere. Fordi det er tendensen ude i verden, at man legaliserer cannabis, sørger for at få det reguleret og beskattet, ikke mindst, og at man afkriminaliserer også de hårde stoffer og begynder at gå efter de kriminelle bagmænd, som er dem, der i virkeligheden gør noget forkert, i stedet for den enkelte bruger, der måske går med en joint i lommen ude på Christianshavn. Den tendens er i gang, og det kommer til at være et spørgsmål om tid, før et flertal på Christiansborg også indser det. Det er jeg 100% sikker på, og derfor så vil vi også selvfølgelig i Enhedslisten bare blive ved med at kæmpe for, at vi i Danmark så hurtigt som muligt får det her under kontrol, får det ud af hænderne på rockerne, sørg for, at der er oplysninger og begrænsninger og regler for det, og vi også kan få det produceret under nogle ordentlige forhold. Hvorfor er det egentlig, du tror, at hvis man lavede en hemmelig afstemning på Christiansborg, så ville resultatet blive anderledes? Er det det, du hører? Det er fordi, hvis man kigger på de undersøgelser, der faktisk er lavet af den voksne befolkning i Danmark, og jeg skulle helt til sige, at Christiansborg-politikere er ikke så meget anderledes, jamen så har rigtig, rigtig mange voksne danskere på den ene eller den anden måde prøvet cannabis. Og det er et stof, som er socialt acceptabelt i mange forer, hvor man bruger det rekreativt, som sagt. Altså man bruger det ligesom man vil bruge alkohol. De fleste har altså ikke noget misbrugsproblem, selvom de bruger det. Og Christiansborgs politikere afspejler på mange punkter også befolkningen. Så jeg tror sådan set, at de fleste godt ved, at det her det er udvikling. Samtidig så kan vi jo bare se med helt altså det er det, som fakta og statistikker viser os, det er, at der er ikke noget som helst, der tyder på, at forbruget vil stige, hvis man legaliserer. Tværtimod er det altså et problem, at der ryger milliarder, og vi taler faktisk om milliarder, der ryger i lommerne på organiserede kriminelle hver eneste år, som de kan bruge til at finansiere ting så forfærdeligt som menneskehandel, eller våbensmugling, eller de rockeropgør, vi har set i tidernes løb. De bliver altså finansieret af ganske almindelige borgers skattekroner, eller penge, som de bruger til at købe cannabis for. Og det skal vi have stoppet. Det tror jeg faktisk, at de fleste inde på Christiansborg godt ved. Det er måske bare ikke altid så super populært at sige højt. Der er argumenter for imod at legalisere hash. Det her, det var argumenterne for fra Pernille Skipper. Tak skal du have. Nu skal vi have et kig på, hvordan vejret bliver i dag, og det bliver